Hej Facebook, mit navn det er Martin Winter fra Ny Bolig Skanderborg Ry. I dag vil jeg lige præsentere en ejendom, vi har til salg som en skuffesag. Og den ligger på Kongefolden nummer 103, Skanderborg Bakker. Den er på 96 kvadratmeter, velindrettet med tre værelser ovenpå. Nedenunder har man køkken, stue og badeværelse. Derudover vil jeg vise jer lidt af nærområdet. Prøv at komme med her. Under 20 meter fra ejendommen, der har man den her nære legeplads. Men i selve området, eller hele området Skanderborg Bakker, er der masser af legepladser. Nede i skoven er der også en, hvor det er sådan lidt mere en forhindringsbane. Et fantastisk område for børnene til leg og glæde. Derudover er der for ejendom den mest fantastiske udsigt ud over Skanderborg Sø og by. Kunne I tænke jer at se den her ejendom, før den kommer officielt til salg, så ring til mig på 86 52 15 88. Jeg ser frem til at høre fra jer.